Så er vi i San Francisco, og vi er faktisk på vej lidt nord for San Francisco, hvor Carsten Sommerskov han er flyttet til. Carsten han er motivationsforedragsholder og laver CD'er og gør det til synlædende på flere forskellige sprog, så det bliver spændende at se, hvad han er gang i. Han har lige flyttet til San Francisco, altså USA, her for, jeg mener, det omkring et halvt år siden, før han ellers boede et eller andet sted uden for Roskilde, men det bliver åbenbart for småt. Så det bliver spændende at se, hvad årsagen er til, at Carsten er flyttet, og om han har tænkt sig at prøve at nakke det amerikanske marked, og hvad hans planer i det hele taget er. Vi får se om lidt. Nej. Nå, men det er fint med det samme. Jeg gør det, tror du godt. Kom ind på. Kom, Curtis. Hej. Hej. Goddag. Hej, goddag. Hej. Det er Emma, og det er Camilla. Hej. Og det er Emma. Han er ikke vant til gæster så meget. Nå. Det er da pragt for noget. Ja, det er lækkert. Ja. Det er rigtig dejligt. Ja. Er I glade for at bo her? Meget. Ja. Rigtig. Ja. Carsten, tusind tak fordi vi måtte komme forbi her i dit pragtfulde hjem her. Det er lidt nord for San Francisco, kan man sige. Jo, sådan cirka. Ja, Black Hawk, det lyder meget indiansk. Det er det faktisk også, det er det. Ja, det kunne godt være, det er meget flot med bark og ja, det er super lækkert. Sig mig, kan du ikke starte med at fortælle lidt omkring dig selv, hvor gammel du er, hvor du kommer fra, sådan oprindeligt, og så vi har en idé, hvem fanden du er. Okay, det kan jeg godt. Altså, hvad hedder det? Jamen, oprindeligt hedder Carsten Pedersen for mange år siden, og så tog jeg navn fra ham, da jeg fik en datter, og mor og far ikke kunne blive enige om, hvad datteren skulle hedde. Så nu ved jeg altså, Carsten Sommerskov har gjort det i 15 år. Og egentlig er jeg uddannet sygeplejerske, og det er ikke klappen, det jeg laver at gøre. Og jamen, ellers så har jeg sådan bare boet i Danmark indtil her for nylig. Jeg er 60 år gammel flyttet, og jeg har boet i Danmark indtil for 4 måneder siden, og har i mange år drømt om at flytte ud af landet, men har aldrig rigtig fået gjort noget ved det. Ikke drømte jeg om at flytte til Spanien eller til Portugal, men jeg var dernede og gad ikke det psykiske miljø dernede, og så opgav jeg tanken. Og så kom min kone her for et eller andet stykke tid siden, og sagde, ved du hvad, jeg har altid drømt om i mange, mange år at flytte tilbage til Californien, hvor jeg har boet før. Og så sagde jeg, hvad var det lige, du sagde? Det gør de. Kan du fortælle lidt om, hvad du lavede i Danmark? Der er mange, der kender dig som motivations-pep-talk og så videre. Altså, hvad? Fortæl lidt om det. Jamen, jeg har jo levet i mange år, siden 88 faktisk, af at tage rundt i firmaer og holde foredrag. Og det har fulgt det marked, der har været hele tiden. For i 88, der var det 3-dages-kurser, så blev det til 2-dages-kurser, så blev det til 1-dages-kurser, og så blev det til foredrag. Jamen det er det, jeg har lavet i masser af år omkring positiv tænkning, og jeg var den første på det marked overhovedet i Danmark. Altså, der var ikke nogen, der kendte begrebet positiv tænkning, da jeg startede. Jeg var også den første, der skrev bog om det, mentaltræning, CD'er osv. Dengang jeg følte kasser rundt. Men så det har jeg lavet rigtig, rigtig mange år. Så jeg finanskrisen komme, og så tænkte jeg, det der, det går rigtig, rigtig galt. Det går ud over undervisningsmarkedet, det her, det ser ikke godt. Så en idé til andre iværksættere, det var, at jeg sagde, at jeg har ca. 1 million kroner, tror jeg, hvor jeg gav i markedsføringsudgifter om året. Og en pæn slags penge at give til markedsføringsudgifter. Altså, jeg sendte simpelthen breve ud over det danske erhvervsliv, 35.000 om året. Det var en ret stor mail-database, ikke? Det var sådan kæmpe en stor del af humlen ved din forretning. Ja, den måde, jeg gjorde mig kendt på, det er simpelthen markedsføring. Jeg kan da huske, at du var bag på busser også på et tidspunkt, ikke? Hvis jeg kan huske. Ja, jeg har brugt tonsvis af penge på sådan noget, simpelthen. Fordi at jeg ikke er lærersoldat eller noget som helst andet, så jeg måtte jo gøre mig kendt på en anden måde, og det gjorde jeg hjælp med markedsføring. Så det var i virkeligheden jo godt nok, men så tænkte jeg, hold da kæft, det her det er en dyr udgift, nu kommer finanskrisen, gud ved om det virker, det tør jeg ikke rigtig lige satse på. Og jeg havde mistet stort set alt, hvor jeg ejede i Roskilde Bank inden dag, så jeg havde mistet 5,5 millioner, det var stort set, hvad jeg havde, så det var sgu sådan noget med, jeg tør ikke lige satse den her dyre satsning på det her. Så hvad gjorde jeg så? Så tænkte jeg, okay, så begynder jeg at lave foredrag for private, så fulgte den brochure med i hånden, som jeg har plejet at give penge for at sende ud. Og så begyndte jeg at holde foredrag for private til en billig penge, 200 kroner for et foredrag om aftenen der. Og så kom der 100-200 mennesker hver sted, og de fik så 100-200 brochure med. Og så sparede jeg alle mine brochure og fik penge for at lave min markedsføring. Det var jo sådan set en ganske udmærket idé. Og det fungerede godt? Det fungerede fint.
Det var simpelthen den måde, jeg lige fandt ud af. Og så de tog med i virksomheden, altså ja, brosyren. De tog brosyren lidt tilbage til virksomheden. Du brugte dem som trojansk hest til at tage med ind i virksomheden og stille chefen og sige, hey, han er sgu en feste fætter, jeg blev voldsomt godt humør. Ja. Det kunne resten af styrken godt trænge til. Ja, lige præcis. Så det var simpelthen bare en måde at få penge på markedsføringen på. Det var finanskrisen, der gjorde det. Finanskrisen har gjort rigtig meget godt for mit liv, må jeg sige. Udover at den fik Roskilde Bank til at gå ned. Så det var så sket, det var, at jeg tænkte, jamen det her, det går altså galt. Og selvom jeg har været en af de kendte, der har lavet foredrag, så tænkte jeg, det går galt alligevel. Hvad gør jeg så? Og jamen så tænkte jeg, jamen jeg har lavet nogle CD'er for børn. Sådan noget, som gør børns selvværd større. Meget simpelt lille koncept. Du fortæller barnet en historie. Barnet er hovedpersonen i historien. Du kommer på besøg hos småkongen. Og småkongen siger til dig, I hvor er du sød. Du er vel nok et dejligt barn. Der kan jeg rigtig, rigtig, rigtig godt lide. Du må godt lege med mine prinser. Og så kommer smådronningen og siger, sikke dig, smil du har. Og sådan fortsætter historien. Ungerne ligger med et kæmpe smil af munden. De hører den samme historie igen og igen. Jeg har fundet ud af en metode, så de større børn, der ikke gider at høre historien igen og igen, alligevel gider ved at lave nogle forhindringer inde i historien, som de skal løse på en ny måde hver gang. Og det der sker, det er, at når børnene hører det igen og igen og igen, i stedet for I am, you are, we, she, it is, som sidder på ryggraden af os, fordi vi sad sammen i engelsktimerne, så sidder den, jeg er god nok, jeg ønsker, jeg elsker, selvværd stiger, ungerne holder op med at blive mobbet i skolen, ADHD-børn falder til ro, og hvad hedder det, ganske almindelige børn bliver gladere, begynder at spørge deres forældre, om de må komme i seng om aftenen, i stedet for at sige, jeg gider ikke gå i seng nu. Kæmpe succes. Nå, det havde jeg haft lavet på kassettebånd i mange år, det var blevet til CD'er. Jeg havde aldrig rigtig gjort noget med det. Det var bare noget, der lå i en skuffe. Hvordan kom du i gang med det? Det er en meget lang historie, som egentlig var lidt sørgelig om, at mit ældste barns mor ikke ville se ham, da han var lille. Og så stod jeg med alle fingrene i postkassen og sagde, hov, det her må jeg gøre noget ved, og det var en af de mange ting, jeg gjorde. Så man kan sige, det var en udfordring, du selv havde, som du så vendte til en forretning på et basalt set. Ja, men det var jo mange, mange år siden. Det havde ligget på markedet i 20 år, og sådan noget lignende. Fuldstændig urørt. Jeg havde bare ladet det være. Jeg havde gjort noget ved det. Det var bare noget, der lå der. En masse forældre sagde til mig, at de var glade, men jeg havde jo travlt med at lave undervisning i firmaer. Men det så jeg så også, og tænkte jeg, okay, her kommer finanskrisen. Kunne være, om ikke jeg skulle tage og prøve at gøre lidt med det. Så udgav jeg på ekstra CD'er med nogle nye historier til børnene, og bang. Så væltede jeg e-mails fra forældre, der bare var så lykkelige og så glade. Og så tænkte jeg, her går jeg rundt og lærer positiv tænkning til voksen, i stedet for at bruge krudtet på at lære ungerne det fra starten. Det var sgu da smartere. Så det blev en kæmpe succes, da jeg startede på det i Danmark, og så tænkte jeg, okay, hvad gør jeg så? Og så sagde jeg, jamen det kan da ikke være meningen, at det kun er danske børn, der skal være glade. Så jeg udgav det i Sverige. Jeg tænkte, nu er det spændende at se, der er ikke øje, der kender mig i Sverige. Mit navn siger ikke nogen noget. Hvem spikker så det? Hvad siger du? Hvem spikker det så? Fordi jeg er en svensk skuespiller, som det er det til at gøre. Okay. Altså for at lave det billigt, så brugte jeg en skuespiller og studerende, i stedet for en skuespiller. Og hun havde en dansk mor og dansk far, og omvendt svensk mor og svensk far. Ja. Så hun talte begge sprog flydende, og det vil sige, at hun kunne oversætte og det hele. Så hun oversatte hjemmeside, hun oversatte det hele, og jeg gik i gang i Sverige. Jeg blev ikke den store kæmpe succes, men den første lille bæk af mange begge små børn store. Og det gik sgu egentlig meget godt, altså ganske fint og nyttigt, at tænke, at det her det er sjovere nede på den anden side af grænsen, den anden vej nede, der ligger Tyskland. De er mange flere mennesker. Så jeg tænker, det gør vi lige for fat i en tysk oversætter. Det gjorde jeg, fik lavet en tysk hjemmeside. Der skete ikke et klap. Jeg fik lavet en tysk hjemmeside, jeg fik lavet nogle tyske CD'er, der skete bare intet. Tyske marked er ikke som det danske marked. Overhovedet for satan da. Der er noget at gå i gang med. Jeg tror, det er 20% af tyskerne, der har kreditkort. Så det vil sige, at de kan ikke betale med kreditkort. De forventer at få regningen tilsendt sammen med varerne. Udover at de forventer at få varerne tilsendt sammen med regningen, så går de på posthuset og betaler. En af mine første kunder skrev, jeg tænkte, du kan da bare gå i netbank og betale. Så skrev hun, jeg har da ikke netbank. Og dertil skal jeg sige, at jeg må have det oversættelse på, så altså, jeg bruger Google Translate og sådan noget, men jeg er ikke særlig skrab til tysk. Så, men efterhånden så er det sådan lykkedes mig at finde ud af, hvordan tyskerne betaler og hvad de gør og sådan noget lignende. Og nu har jeg en lidt større bæk, men den er stadigvæk halvdelen af Danmark, og jeg havde forventet, at det ville jo blive meget større. Tyskland er svært mange. Rigtig svært. Ja. Men det er ingenting i forhold til Norge. Norge er simpelthen ved at gå død på. Norge, altså du tænker, det ligger lige om hjørnet. Jeg har fået oversat tingene til norsk, de er indtalt på norsk, de er lavet. Det første, der sker, det er, at du skal lige have en norsk momsgodkendelse.
Nå, men fint, så søger jeg om noget småt udpind, så finder et firma, der kan gøre det for mig, så noget, det har jeg fået. Nå, så for at få mine varer fra Danmark, hvor jeg dummede mig, i stedet for at få lavet min Norge, så fik jeg dem fra Danmark til Norge, så skal de gennem tolden. For at få en tolkudkendelse skal du have en momsgodkendelse. Nej, for at have en... Nej, du kan ikke ud. Du skal have enten en tolkudkendelse for at få en momsgodkendelse, eller også så er det omvendt. Ja. Men begge dele afhænger af hinanden, og når du ikke har fået den ene, så er det besværligt at få den anden. Nå, da jeg endelig fik det, så skulle jeg have en... Så viste det sig, at jeg havde kun fået en momsgodkendelse. Jeg havde ikke fået en firmagodkendelse i Norge. Så jeg står ikke i det norske register, som mit normale betalingssystem, som hedder Klarna, som overtager min faktura, de ville ikke have mere at gøre, så jeg kunne ikke sælge tingene, fordi jeg ikke var registreret i det norske registrering, så det hedder et eller andet, som jeg ikke kan huske. Nå, alt i alt, jeg er ved at gå død på Norge. Jeg har måttet finde mig en norsk samarbejdspartner. Det, der lå lige rundt om hjørnet, Norge, du forstår sproget, det er nemt at snakke med nordmændene. Men logistikmæssigt er Norge et af de mest komplicerede markeder, det er det kendt for. Det er simpelthen... Der er de der regler, man skal have et varehus der, som man kan have det over i, og så skal det ud. Der er alt muligt. Ja, du skal også have en momspartner. Du kan ikke selv få lov at blive momsregistreret. Du er registreret med en norsk momspartner. Altså, du skal have en norsk kontakt, som sørger for din moms. Det vil sige, at jeg skulle også indbetale en hel masse penge til den her norske momsrepræsentant, hedder det. Ja. Fordi de ikke ville risikere, at de skulle betale moms for mig, hvis jeg nu ikke betalte. I guder. Jo, så man oplever lidt sjovt, når man går i den store verden. Ja, du har ikke overvejet at lave som apps til iPhones og Android og den slags? Og... Det har jeg overvejet meget, men jeg har det sådan lige nu. Jeg får stadigvæk alle de her lækre mails fra forældre, og jeg tænker, jeg skal bare ud i en masse lande. Så må jeg være det gammeldags et stykke tid, og så må det gøre det. Mm, altså... Det kunne måske spise processen kraftigt op, jo. Jo, nu skal man tænke på, hvad er det, jeg gerne vil? Jeg vil gerne ud i en rigtig masse lande. Altså, det her gør jeg, fordi jeg får glade mails. Jeg bliver selv glad, når jeg får mails fra folk. Altså, jeg synes, hold da op, nu er der nogen, der værdsætter det her. Der er nogle børn, der holder op med at blive mobbet. Tænk sig en gang, at jeg kan være med til det. Jeg synes simpelthen, det er så dejligt at få lov til at gøre en forskel, ikke? Også specielt, fordi der er nogen, altså, mine CD'er bliver brugt på psykiatriske afdelinger. De bliver brugt i skoler, de bliver brugt af skolernes PPR-afdelinger. De bliver brugt af børnehaver og alle mulige steder, altså jeg, børnepsykologer anbefaler dem og sådan noget lignende, altså jeg bliver bare væltet i succes i det her, fordi det produkt, jeg har lavet til min egen søn for så mange år siden, det har altså bare blevet en kæmpe, kæmpe, kæmpe succes, ikke? Fordi børnene bliver så glade, og det har virkelig en indflydelse, som får betydning. Men er det så også elektronisk, så kan du for eksempel komme ud og mætte det med Norge, så bander det så slet ikke. Nej, det er rigtigt, det kan godt være, at de ikke gør. Det gør de ikke. Det er slet ikke. Det er noget helt andet. Selvom man bare direkte fra Danmark eller USA, så blander det sig overhovedet. Ikke? Så okay, det er jeg i hvert fald tænkt. Det er 100 gange mere. Det kan vi snakke om ved banen. Ja, det jeg har tænkt på, det er, at jeg har lavet tingene på streaming lige for øjeblikket. Ja. Det er det første, jeg skal have gjort, det er at lave det streaming. Ja. Nå, ja. Men, altså, det er også, men der bliver solgt, altså smartphones bliver solgt en masse af i verden i øjeblikket. Ja. Og altså, mange yngre børn begynder at få iPods og den slags, det som jeg godt lægte over på, det jeg tænkte, men anyway, det er, men nu flyttede du så over her, hvordan fik du så rent praktisk visum, hvis du har? Jamen, jeg kendte en mand, der hedder Martin Thorborg, og ham kontaktede jeg og sagde, hvordan får man egentlig lov til at flytte til USA? Og så sagde han, jo, man kontakter en advokat op i Hirshals, og så kontaktede jeg ham, og så lod jeg ham om resten. Og det, jeg skulle gøre, det var jo altså, at jeg skulle etablere et amerikansk firma. Jeg skulle bruge mindst $50,000, jeg brugte for en cirka $100,000, inden jeg indsendte ansøgningen. Så hvis jeg havde fået en nej, havde jeg stadigvæk stået med alle de der ting, jeg havde investeret. Hvad er det for nogle ting, du skulle investere i? Det er det, man skulle have en substantial investment i sin forretning eller sådan noget. Ja. Hvad er det, som jeg købte? En bil, en firmabil, den kunne man jo godt bruge nogle penge på, så det har jeg gjort det. Så betalte jeg husleje forud her i huset. Der betalte jeg næsten et års husleje forud, for at være sikker på at bruge nogle penge, altså. Da det er et dyrt hus, så var det nemt nok, så røg der alene de 50.000 på det dollar. Og så købte jeg nogle CD-produktionsmaskiner, om jeg nogensinde får brugt, det ved jeg ikke, men det så i hvert fald overbevisende ud. Jamen det er fordi, jeg regner med at producere de første på CD, og sætte lige så snart jeg har set, det går. Så lader jeg selvfølgelig et firma om det. Men det er fint nok, nu kan jeg producere de første selv, hvis der er lidt fejl og sådan noget. Ja, så, det er også fint nok. Så, men jeg har ikke den amerikanske hjemmeside op at stå endnu, det her selvfølgelig, og det er en af de ting, som jeg tror alle iværksættere opdager, det tager meget længere tid, end du regner med. Altså, jeg kommer herover, jeg flytter hen cirka 1. august, jeg tænker, jeg er i gang 1. september, i dag her nogle få dage før jul, nej, jeg er ikke i gang før 1. januar. Altså, jeg plejer at sige med hensyn til programmering af den slags, så man skal i gang med pi, så passer det meget godt, cirka, så 3,14 tror jeg, det er.
Ja, så jeg gang med tre lægger lidt til. Ja. Og så plejer det sådan at passe meget godt med det færdigt der omkring. Så. Ja. Har det været svært at falde til? Nej, det er simpelthen. Altså, det er næsten ligesom at være forelsket. Ja, det er det. Du flytter ind. Nu er jeg valgt, at jeg skal ikke være sådan en anden, der går og siger, at jeg er en dansker, der har flyttet til USA. Jeg skal være amerikaner, færdig bedst. Det, altså, det der med ikke at være integreret, det duer overhovedet ikke for mig. Så jeg flyttede ind, så gik jeg rundt. Jeg skulle have en bank, jeg gik rundt nede i det lokale center. Nede. Vi kender en, der bor i det her område. Det er derfor, vi har fået en indfaldsvinkel til lige præcis det her område. Og min kone har boet der før. Ikke? Så jeg gik rundt, og så var for en bank, skal jeg så have til min firma. Bank of America. Det kan ikke være mere amerikansk. Det nubber jeg. Og jeg gik straks i gang med at søge et kreditkort. Og hvad skulle det selvfølgelig være? American Express, ikke? Så gik jeg ned, da vi var flyttet ind, og så købte jeg et amerikansk flag der uden på huset. Det gør vi også. Så altså, der skal ikke være sådan noget med, at jeg er sådan en anden, der går og siger, at jeg kommer fra et andet sted, og jeg opfører mig, som jeg plejer at gøre, bla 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 bla. Et tæt op. Du er all in. Ja, altså. Når jeg flyttede ind her, så skal jeg være amerikaner. Desværre startede det også med at tage på, nu er jeg ved at tabe det igen. Det er ret let herovre, faktisk. Det er altså meget convenient. Det værste er, at de har en øl, der hedder Fat Tire. Altså det fede dæk. Det kan man næsten ikke være bekendt. Nej, den er faktisk lidt for let for mig. Jeg kan bedst lide det. Faktisk det brygger en fantastisk øl, der er Ankerstien. Ja, det som kommer her fra San Francisco, det er sgu en herrebejer. Det ved jeg godt, det er faktisk også det, der drikker, men den anden har de bare. Jo, den har de, den er bare lidt fæsen, synes jeg, men det er ikke det. Nej, jeg synes, det er lidt kedeligt, men det er bare sjovt navn. Ja, titlen er sgu også. Det giver fuldstændig ret. Hvordan er jeres liv anderledes? I forhold til manden? Altså, en af de ting, som man jo ikke ved, jamen det er dagligdagen, der er anderledes. Jamen det er væsentligt, nu holder jeg jo ikke foredrag. Jeg holder foredrag i Danmark, hvor jeg tager til Danmark 2-3 uger ad gangen, ikke? Men ellers så min hverdag herhjemme, den er jo, at jeg sidder foran computeren hele tiden. Ikke? Du bruger ikke til at svare på mails, der er ros, skriver jeg. Det tror jeg da fanden, jeg sidder foran den computer hele dagen. Så, hvad hedder det? Og så er der jo det, at danskerne sover jo, mens jeg er vågen og omvendt. Og det betyder så, at det er enormt nemt at få svaret på mailsene til dagen efter. Der er fred og ro hele arbejdsdagen. Du bliver ikke ringet op, der sker en skid. Altså, det er meget, meget nemt. Hvis folk kan gerne ringe op, så har jeg et dansk telefonnummer, som man kan ringe til, som jeg betaler 40 kroner til Skype for om måneden, så kan de ringe til et dansk nummer, så bliver det opstillet helt. Ja, og jeg lukker for computeren, når jeg går i seng, så de ikke kommer til at ringe, når jeg ikke eller at jeg ikke er vågen. Men den væsentlige del af hverdagen, som jeg opdagede til at begynde med, det var, at jeg kom ind i supermarkedet. Så tænkte jeg, hold da kæft, hvad er der sket her? De måske skulle have et eller andet pressekort eller andet andet. Det hele lå snorlige på rækker. Det var enormt indbydende. Der var ikke alt det der var pakket ind. Der var 50 forskellige slags æg, jeg kunne vælge imellem, hvis det var sådan, jeg synes, der var stor forskel på æg. Og jamen for søren da. Hvor skal der cornflakes? Om det er hylde 38, der står alle vores cornflakes, ikke? Ja, og så står der 34 her, men der så lidt andet. Ja, men altså, og der er ikke nogen af dem. Du kan ikke se, der har været der før. Og der står ikke maskinen bag, der står på plads. Der er bare nogle usynlige mennesker, der bruger det hele tiden. Det var den ene ting. Den anden ting, det jeg opdagede, det var service. Altså, kvalitet, det er bare i top. Her, der kan du sgu ikke klare dig, hvis ikke din kvalitet er i top. Kvaliteten skal være helt ekstremt i top. Det er for rigtig inspirerende til at føre over til sit eget arbejdsområde. Jeg bliver fundet ud af, at jeg kan få lavet CD'er i noget fancy materiale, for eksempel sådan noget letmetal eller sådan noget lignende at få pakket ind i, så det ser anderledes ud. Det bliver man meget, meget inspireret af alt det lækre, der er her. Ikke? Altså, kvaliteten er bare så god. Det næste, det er service. Helt oplagt. Når jeg er nede i supermarkedet, køber et eller andet, jeg står med to bæreposer, starter der en, der spørger, om de skal kalde på en til at følge mig ud i bilen og bære det for mig. Helt imponerende. Og det bliver pakket for dig, eller hvad? Ja, det bliver pakket for dig. Ja, selvfølgelig bliver det pakket. Ja, selvfølgelig bliver det pakket. Det er forventer mig, at det er Danmark. Men der står jo en for enden af bommen og pakker det ned til dig. Altså. Ja, det er også utroligt, synes jeg, de forretninger, som går i Home Depot, for eksempel, som er sådan et byggemarked, ikke? Ja. Jamen folk, altså i Spjælland, ved, hvad de handler med. Ja. Altså, de kan godt kende forskel på en vandlås og cykelstativ, for eksempel, ikke? Altså, ja. Går du ned i VVS-afdelingen, så står der sgu en udlandet VVS, men typisk en pensionist, der har stået og skruet på VVS i 50 år, og elsker, at du kommer og spørger om lige netop det her, ikke? Og så går de ellers bare i gang med at vejlede dig, og man tænker, hold da magle, mand, ikke? Ja. Tænk på, at det er noget, det jeg ofte går og tænker på. Tænk på, hvor meget guld vi har regnet rundt i Danmark derhjemme, ikke? Altså, du går ind i en dansk detailbutik, så står der en 16-årig pirset pige,
pige, som står i sms'er og drømmer om at være til fester, ikke? Og ikke videre. Og derhjemme der sidder de der pensionister med tålmodighed, viden og det sociale egenskaber, og de røvkæder sig og er ensomme, ikke? Og tænker, hvad sker der, mand? Og det gør de formået i USA. Og simpelthen få alle de der ældre mennesker ud i butikkerne, ikke? Som står og hygger sig med at snakke med kunderne og pakke varer for en, der vide plads til, ikke? Ja, det er helt sort, altså. Jamen ligesom der for øvrigt står handicappet og pakker ned i poserne, altså der står typisk mongoler blandt andet, ikke? Altså de skal sgu ikke gå til spil eller føle, at de ikke har noget at lave eller noget sådan. Kørestolsbrug har jeg også set flere butikker faktisk, så kørte rundt, jeg ved sådan en sportsbutik en dag, så kørte flere ekspedienter rundt i kørestolen og hjalp folk med jagt og fiskeriudstyr og... Ja. Altså det altså... Jamen altså servicen, jeg skulle tegne en, hvad hedder den, forsikring, en ganske almindelig forsikring. Til, hvad hedder, healthcare-forsikring, det er ikke, altså, man er jo ikke, hvad hedder, dækket af dansk, noget som helst det her. Så, jeg havde haft besøg af forsikringsagenten, han havde gjort, hvad han skulle for mig. På vejen, så der, da vi snakker, og han er færdig med det hele, så siger han lige på vej, der, hvis der er noget, så skal du endelig sige til, nu er du ny, altså, endelig sige til, hvis der er noget, jeg kan hjælpe. Han kunne ikke sælge mig et eneste produkt mere, for han handlede kun med sundhedsforsikring, jeg havde købt hans produkt. Dagen efter skrev han en mail til mig og siger, at jeg har fået kommet i tanke om, at vi skal bruge en revisor her i området. Det vil jo gerne være en lille lokal og bla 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 bla, revisor her. Du sagde, du kendte så mange mennesker. Kender du nogen? Der gik døgn, så fik jeg en mail fra ham, hvor der står, ja, der var ikke nogen af mine kunder, der er revisor, så jeg har spurgt en hel masse af mine kunder. Jeg har dem lidt store de bedste revisorer i dit område. Værsgo, det er serviceniveauet her. Og det er servicen hele vejen igennem. Ja. Det er bare service, service, service. Altså kvalitet og service. Hold kæft, hvor du, man lærer meget af det. Ja, og dem, der kunne gøre det i Danmark, ville vinde så voldsomt, så folk ville falde om simpelthen, hvis de fik bare halvdelen af det, de oplever her. Altså. Hvis du fik bare et dansk supermarked, der lavede det samme nummer. Nu ved jeg ikke, om du kan putte billeder ind i den her, eller den her udsendelse. Hvis du kan det, så skal jeg gerne give dig et par billeder fra nogle supermarkeder, jeg har taget herfra. Fordi så putte nogle stikbilleder ind lige der, de der supermarkeder, fordi folk tror simpelthen, det er løgn. De tror, det er stillet op, og så siger mange, jamen det er da alt for dyrt, det er fordi de amerikanske lønninger er så lave. Så lave er de sgu heller ikke, altså. Det er ikke derfor. Det er simpelthen fordi, man har opdaget det her. Det kan betale sig, det er en god idé, kunderne bliver glade, de kommer igen. Det er ganske almindelig god business. Jamen, så det, jeg tror, det har meget med konkurrencen at gøre. Der er bare flere bullet herovre, altså, og det vil sige, hvis du ikke yder den service, så er du bare dead. Altså, så er du færdig, så er du irrelevant. Altså, hvorfor skulle du gå ind i supermarkedet med dårlig service, hvis prisen er nogenlunde den samme? Altså, det gider amerikanerne slet ikke. De sætter meget højere krav til kvalitet, der sætter meget højere krav til service. Det gør de bare. Altså, de forventer den, og hvis du ikke kan levere den, så fisk ud af USA og lave en butik i Danmark. Men det er sgu da inspirerende at sørge for den selv også. Jeg elsker sgu da. Altså, jeg har en idé om, hvis en kunde skriver til mig, så vidt muligt, så skal de have svar samme dag. Nu bor jeg så her, så de har det først næste morgen, fordi jeg står først op, når alt er lukket i Danmark. Ikke? Men kunden skal svare samme dag. Jeg ekspederer hver dag, hver eneste dag på nettet, de her CD'er, der bliver de ekspederet fra mit lager i Danmark hver dag. Mm. Der er ikke sådan noget med, når vi springer en dag over, eller der er 2-3 dages leveringstid. Jeg skriver 2-3 dage, fordi postvæsenet har ikke samme service i Danmark. Ja. Så, men jeg ekspederer hver eneste dag, fordi jeg elsker at lave den her service til folk. Er der noget, du savner for Danmark? Ja, godt rugbrød. Men det er sgu også det eneste. Så nu vil jeg lære at rugbrød selv. Det er ikke lykkedes så godt endnu. Det er det eneste, jeg lige kan komme i tanke om, jeg savner for Danmark. Det. Hvad med remoulade og hotdogs? Jeg kan ikke fordrage remoulade og hotdogs. Nå, jamen, så det er jo altså, heldigt så. Det er sygt, det folk, de nævner af ting, og så er Chris i nogle ting. Det, jeg kan ikke besætte klik. Nej, altså, det er så meget det. Hvad har du kontakt med familie og venner? Jamen, der er Skype genialt. Ja. Skype er jo simpelthen genialt. Så jeg snakker med min datter, min kone snakker med sine forældre, og det er slet ikke noget problem. Og Alex er jo faldet til i skolen her. Alex, det er Annes søn. Han er 13. Okay. Og han er jo kommet i det, vi kalder militærakademiet. Okay. Der er altså kæmpe forskel på amerikansk skole, i hvert fald i det her område, ikke? Nu skal vi lige sige sådan, at det her område er lidt specielt, fordi vi ligger så tæt på Silicon Valley. Mm. Og det betyder, at når du går herud lige udenfor døren her, og du ser på, hvad er der for nogle folk, der er nede i supermarkedet. Man ser jo ikke nogen på gaden, for der er ikke nogen fortog, så det kan du godt glemme. Men du går ned i supermarkedet, så ser du, hvem er her. En tredjedel af asiater. Det er logisk. Brainpower inden for IT og teknologi, den kommer fra Asien. Ja. Så det er et lidt anderledes område. Og det her skolens formålsprogram, det er en almindelig kommuneskole. Den hedder, vi uddanner fremtidens ledere, færdig basta. Jamen, de har høje
altså det er meget sjovt at se også på ungernes skole der. De har sådan nogle poster rundt der, ikke, med alle deres forskellige, altså de har sådan nogle, ikke slogans, der hedder at sige, men det er sådan lidt standarder, ikke, for hvordan man skal være en god kammerat, ikke, og man skal gøre sit bedste, ikke, og altså der er bare sådan nogle ting, ikke, og det er ikke bare noget, der står, det er virkelig noget, de træner, altså det bliver trænet, og de awarder dem, altså at hver måned, så er der awarduddeling, og vores unger, de har vundet som den bedste kammerat, for eksempel, og den, du ved, altså alle mulige forskellige, Emma, der månedens risk-taker på skolen, ikke, fordi du hindrer ture at stilles op foran de andre, og du ved, at holde en tale, eller et eller andet, og sådan noget, altså, de har nogle sæt værdier, og det er sjovt, fordi mange danskere har en idé om de værdier, så ikke kun noget med, at man skal nå nogle mål. Nej, det er altså også at hjælpe de svage, og det er at være en god kammerat, og der er en hel masse, altså meget bløde mål i det der, ikke? Samtidig med, at du har den der, ikke? Reach for the sky, så, ikke? Ja, det er det jo, ikke? Altså, de mener det sgu, hvis du kommer i piercinger, eller hvis du har tatoveringer, så bliver du smidt ud af skolen. Ja. Altså, fordi vi uddanner fremtidens ledere, sådan ser de ikke ud. Færdig. Hvis du kommer lovgård, så er du smidt ud, ikke? Altså, eller hvis du kommer for nedringen, ikke taler om, altså. Hvis du har en provokerende ting på din t-shirt, ud, og de mener det. Altså, der er ingen skidt at gøre. Alex får karakterer hver dag på mail. Hver eneste dag bliver han upgradet i karakterer. Hvis han lader være med at aflevere en opgave, jamen, så er han røget ned i karakter. Indtil han får navnet igen, så ryger karakteren op. Altså, de mener simpelthen, vi uddanner folk, og vi uddanner dem i top. Til gengæld, så må du sige, at det sociale i forhold til en dansk skole, det er vigtigt. Altså, du er her for at lære noget, færdig bagstand. Nu går han jo i middle school, så det kan godt være, det ikke er sådan i... Hvordan tager han det? Han synes, det er spændende. Nu lærer han jo en hævdeles masse. Altså, men det er virkelig sådan, vi forventer noget af dig. Vi forventer ikke, at du bare sløver den af. Har du været fremad en dag, det er fint nok, at du indhenter bare alle lektierne alligevel. Ikke? Altså, har du været fremad i gymnastikteamet, som ikke hedder gymnastik, det hedder PE, Physical Education. Ja, jamen der er det sådan, jamen, så tager vi lige en løbetur med mig rundt om skolen efter skoletid, dagen efter sammen med alle de andre, der ikke var der den time. Værsgo. Ja, det er imponerende. Altså, hvad der kommer ud af det er jo svært at sige, fordi det sociale er jo også en vigtig ting, men på den anden side, altså det er, who knows. Altså. Ja. Men jeg kommer hjem til Danmark igen bag? Altså jeg har en 2-årig opholdstilladelse, jeg håber så sandelig på at få den forlænget. Jeg håber, jeg bestemt også. Får du den forlænget, så hvis det er op til dig? Ja, så får jeg den forlænget. Ja, så bliver jeg. For godt? For godt. Ja. Hvad skulle der ske i Danmark for, at du ville sige, at nu kommer jeg sgu hjem igen? Den globale opvarmning kunne måske... Det vil jeg sige, det er nok det nærmeste, der kunne ske. Altså. Fordi temperaturen her, nu sidder vi her, det er lige før jul, det er, hvad er det, 15-17 grader eller sådan noget udenfor, altså solen skinner fra en skyfri himmel, altså jo. Ja, det er pragtfuldt. Ja, altså, og du ser palmerne, og du ser bjergene og naturen. Her hvor jeg bor, der har vi jo rådyr, som jeg løber ind i, når jeg løber en tur. Vi har jordæger og spanevis, når jeg løber en tur, altså jeg løber bare hernede og så kommer ud over noget terræn, som er... Altså mere naturagtigt, ikke? Men altså herinde, der går rådyr ud på gaden nogle gange. Altså, så jamen, nej, jeg ved ikke hvad. Altså jo, global opvarmning, det kunne være, det kunne hjælpe, ikke? Men nej. Nej, altså, og det er ikke fordi, jeg træt af Danmark. Det er fordi, jeg har været plus til valg. Altså forstået på den måde, at jeg synes, at Danmark er et rigtig, rigtig fedt land. Og jeg synes, der er dejlige sikkerhedsnet og alt sådan noget. Der er intet dårligt i Danmark. Jeg synes bare, at det her, det er bare bedre. Og det er også boet 60 år i Danmark, ikke? Jo, altså, det er sådan, det har jeg jo prøvet det. Og så skal der ske noget nyt, altså det tror jeg de fleste værksætter har, jeg har sådan, hvis der går alt for mange år, der er sket noget nyt, så går jeg i spåner. Jeg er simpelthen nødt til at gøre noget nyt indimellem. Men du var selv lidt inde på, at du tabte dine penge i Roskilde Bank og så videre, har det, altså det er jo det, du, altså vi har snakket om det før, det er jo det, du har sparet op til fremtiden, kan man sige. Det må være et hårdt slag at lige pludselig stå i sådan en situation, hvor det man har arbejdet for i så mange år væk. Det var det egentlig ikke. Det, der var det hårde slag, det var, at jeg havde købt nogle ejendomme i Polen og i Bulgarien. Der havde jeg nemlig sat min pension til en tidligere Østland. Fint, de kommer op og står, så har jeg en fin pension. Det havde den været afle pænt og nydelig. Og det, der så skete, det var, at da jeg lige pludselig stod med en gæld i Roskilde Bank på 5,5 millioner, der havde jeg i virkeligheden de penge, men de stod i udlandet. Og det var der ikke en bank, der troede på. Altså, penge, der ikke var i Danmark. Jeg havde noget dyr kund. Det regner de heller ikke for noget, de siger, vi bliver om til næste side, det der regner vi ikke. Jeg endte jo i det der hedder finansielt eller andet, hvad det nu er, det hedder. Skraldespandsselskabet. Ja. Nå. Og så efterhånden så fik jeg også, og det der var den store trussel der, det var faktisk at gå konkurs.
Fordi det kunne jeg slet ikke se i øjnene. Altså, at skulle starte med et minus, det synes jeg, det var sgu hårdt. Altså, det var i orden at starte fra scratch. Det, jeg tænker, jeg skal sgu ikke pakke sygdomme til alligevel nogensinde. Det tror jeg ikke på. Så det var sådan set et eller andet sted lidt ligegyldigt. Jeg forestiller mig ikke, at jeg nogensinde holder op med at arbejde. Jeg kunne ikke forestille mig et liv, hvor det ikke var sjovt at arbejde. Altså, det er en væsentlig del i mit liv, og jeg synes, det er rigtig sjovt. Så, altså, jeg laver også på noget, der er sjovt. Altså, og for guds skyld, altså, lad være med at lave et eller andet firma, hvor du skal købe nogle billige uger, sælger dem dyrt, og så tror du, du lever et godt liv af det. Det gør du ikke. Du skal have en eller anden sag, du brænder for, ikke? Og så skal du brænde for den sag. Altså, lige siger, at nu er kommet til at brænde for de her børn til det. Før brændte jeg for at gøre danskerne mere positive, ikke? Altså, man skal have noget, man brænder for. Ellers kan du sgu ikke være iværksætter, eller altså. Glem alt om det. Hvis du gør det for at blive rig, så bliver du sgu aldrig. Det kan du være en rig eller glad. Nej, det er ikke en skid. Men så tit følger penge med, når du så laver noget, du er glad for. Det er i hvert fald min oplevelse gennem tiden. Ikke? Så. Men i hvert fald så fik jeg jo efterhånden solgt alle de der ejendomme i Polen og Bulgarien, hvor jeg havde dem. Ikke? Og så gik jeg i kun 500.000 i minus eller sådan noget lignende til at begynde med. Og så tænkte jeg, det kan jeg sgu overskue. Jeg kunne ikke overskue 5,5 millioner i minus, men jeg kunne godt overskue 500.000 i minus. Så det fik jeg ret hurtigt banket på plads, altså. Og så fik jeg betalt det på, ja, det ved jeg ikke, 0-7, nogle måneder. Men hvordan, altså nu er du positiv menneske, jeg vil jo også drømme over, der inspirerer folk. Hvordan vinder man det til noget positivt? Hvordan dealer man med det? Fordi de fleste mennesker var trods alt stadigvæk, altså måske blive foræret på Roskilde Bank, der var noget. Jeg kan ikke huske, om det var fraud eller svindel, eller der var i hvert fald en masse ballade ind over os, nogle mennesker, der gamblede og manipulerede og gjorde ved. Jeg kan ikke huske, hvad det endte, hvis det endte i noget, men altså, var der ikke noget vrede i det? Eller? Nej, egentlig ikke. Altså, det var sådan noget med, ærgerligt, men så var der ikke mere ved at blive videre. Ikke? Altså, det var ikke sådan, at jeg ikke blev, altså, jeg var frygtelig frustreret over det der med, og det var jo et halvt års tid, hvor jeg var truet af at ryge konkurs. Altså, også personligt, fordi jeg jo selv havde personligt hæftet for alting. Ikke? Så det var den slemme del af det. Det var, hvis jeg virkelig røg konkurs, så synes jeg, så var det meget svært at starte over igen. Ja. Altså, det var den, der virkelig gik mig på. Ikke? Fordi den anden del med, at jeg havde mistet penge, det var, ja, okay, det var sgu bare penge. Ikke? Altså, det var ikke nogen, jeg brugte. Altså, det var bare nogle penge, jeg havde stået til, hvis jeg en eller anden gang lige pludselig af en eller anden underlig grund ikke kunne arbejde mere. Ikke? Altså, fordi for mig så er det sådan noget, det der med at spare op til en pension, det har sgu aldrig lige rigtig sagt noget, for jeg forestiller mig ikke, at jeg nogensinde skal bruge den. Og det gik ikke ud over mit daglige liv. Altså, jeg drak den dyre rødvin alligevel, og jeg spiste de dyre bøffer og gjorde alt det dyre, jeg plejede alligevel. Fordi det var jo ligegyldigt. Det var ikke, altså, hvis du har en gæld på 5,5 millioner, ja, så er det fuldstændig ligegyldigt, ja, om du sparer på dagligdagen. Ikke? Det giver ingen mening. Nej, der skal tænkes lidt større tanker. Ja, altså plus det, altså, at det jeg tabte i Roskilde Bank, der havde finanskrisen taget en del af det også. For uden de der 5,5 millioner, ikke? Altså jeg havde næsten 10 millioner, da det hele gik højt, ikke? Bang, det var, ja, altså. Ja, det er det samme, Jan Nicolant, der han fortalte ham, der lavede armbåndet her, som jeg har på her. At han mistede også helt skidtet, simpelthen på ejendom og så videre, men sådan er det. Men nu er du her, og nu er du i gang med, kan du ikke fortælle om, hvad er, altså, det er den hjemmeside, du bor Bækse med og så videre. Det er til de børn, så det er, så du vil på den amerikanske marked med dem? Det er præcis. Ja. Det er præcis. Altså, det er der, hvor jeg ser det sjovt. Nu er det lykkedes mig at knække nødvendigt i Tyskland. Ikke sådan på den store måde. Så kunne jeg jo godt vælge at sige, okay, så gør jeg noget mere ved Sverige, noget mere ved Tyskland. I stedet for at være mere travlt med at komme ud i verden. Og sige, okay, nu går det. Og det går i de der lande. Jeg vil gerne have nogle flere. Altså, så kan jeg sgu altid reparere på alle fejlene og sådan noget bagefter. Det går, og det går fint. Lad os se at komme ud over stemmerne. Og det er fint, og det giver så stort et overskud, så vi kan have huset her og en dyr husleje i Danmark, så det hus vi ikke har fået solgt osv. Vi kan leve fint og godt. Og det er simpelthen på baggrund af... Det er kun børn, så alle børn til det. Åh, det er flot. Hvor mange enheder sælger du, hvis du er enig med det? Det ved jeg ikke, men jeg kan fortælle dig, at jeg sælger for cirka 10.000 om dagen. Det er sgu da flot. Det er fint altså. Bruttoavancen er det halve, så okay, det er sgu godt nok altså. Det skal man da ikke være sur over. Nej, så kan man da ikke gå og være sur. Det er rigtig, rigtig flot. Hvad er din strategi for det amerikanske marked? Det er sådan noget, som det skulle man jo skrive dengang, man ansøgte. Der skulle du have strategier og ting og sager. Min strategi er at gøre en helvedes masse børn glæde. Det er punkt 1. Jo flere. Jeg havde drømt om, jeg havde lavet mentaltræning og sådan noget. Så jeg havde både sagt til min sekretær, for øvrigt en glimrende idé til mange iværksættere. Det offentlige, altså når man ikke har råd til en sekretær og sådan noget lignende til firma, og har brug for alt det hjælp. Det offentlige har det sådan, at folk, der er langtidssyge med det, de skal genoptrænes. Det kan du som virksomhed
der kan du få sådan en af gangen, og det er typisk 3-6 måneder, der får du en i praktik, det koster dig ikke mere, du skal ikke forsikre eller noget som helst andet, og der hjælper nogle mennesker, der har været langtidssyge med at komme i gang igen. Det har jeg brugt i de sidste par år. Det har været helt genialt. De har været glade for det. Jeg har lært de der mennesker nogle ting. Nu er jeg jo mentaltræner, så jeg har lært dem at komme op også samtidig, altså, og give dem noget mere selvværd og sådan noget lignende, inden de så skulle tilbage til arbejdsmarkedet igen. Og det har ikke kostet noget øre. Så nu har jeg haft, og det har... Det er sådan noget for kommunen, eller? Ja, du ringer simpelthen til den lokale jobcenter i kommunen og siger, goddag, jeg har en virksomhed. Jeg kunne godt tænke mig at have en i en langtidssygemeldt i praktik. Så siger de, fint, dem har vi mange af. Hvordan? Så kommer de til at tænke, at du besøger dig og ser lige dine lokaliteter. Altså, kan du klare en, der går med rygstokke, eller hvad ved jeg, ikke? Og der er folk, der er psykisk bundet, der er folk, der fysisk er kommet til skade, osv. Der er det hele. Og så kan du sige, at jeg kan kun bruge en med de her de kompetencer, hvis kommunen er stor nok, så har jeg det. Men det koster ikke høre? Ikke høre. Fuldstændig bare. Det er en tip for mange virksomheder, som kan bruge lidt hjælp. Ja. Og det er jo godt for den langtidssygemeldte, hvis de kan få et skånejob, og de har noget op til at føle, at de har en forskel. Jamen, det er helt genialt. Det er helt genialt system. Altså, jobcentrene har svært ved at få dem afsat, fordi man kan ikke tillade sig at fyre medarbejdere i firmaerne, og så tage nogen i gåsøjne gratis ind. Du skal også være parat til, det skal ikke være besværlige ting, for du har måske kun i 3 måneder, ja, så det skal være nogle relativt nemme ting at betale. Men du kan få folk med nogle gode kvalifikationer. Altså, jeg har været enormt glad for det. Altså. Jeg har haft nogen, der har oversat for mig, jeg har haft nogen, der har lavet website for mig. Men på det tidspunkt der, så sagde jeg til en af dem, der var der, så sagde jeg, ved du hvad, jeg vil elske alle de her mails, vi får fra folk. Vi skal simpelthen have nogle billeder af dem, og så skal vi have sat billeder op her på kontoret i spandevis af alle de her glade børn. Fordi det er jo altså så det, jeg brænder på lige nu. Og så sagde jeg på et tidspunkt, og så glæder jeg mig til, at det bliver kulørte børn i alle farver fra hele verden. Og hvad har jeg fået her? Jeg har en hjemmeside med kinesiske børn og med hvad hedder det, med Afro-American, som de kaldes her, og så videre, så videre, så videre. Altså, fordi her kan du altså ikke lave en hjemmeside, som har bare hvide børn, så er der sgu ikke nogen, der vil handle med dig. Nej, selvfølgelig. Altså, jamen, det er jo sådan noget, det er sådan noget, man skal lære om kulturen, ikke? Fordi jeg har været vant til, at det har været bare hvide børn stort set, der har brugt mine CD'er rundt omkring. Ikke? Og bare vent til, at der kommer til at ønske Merry Christmas, så skal du se, hvor sure de bliver, alle dem, som ikke er kristne. Nå, okay. Det er Happy Holidays, det kan du lige så godt skrive bag øret med sammen. Ellers har du begået din første fejl, hvor du har fornærmet alle muslimer og jøder, og fandme ikke alle dem, der bliver rasende. Og synes, at det er kristen propaganda, du kommer med her under juletiden, hvis der er lignende, det er simpelthen. Den har vi været på i Blackfire, det er sådan så vanvittigt. Så det, du vil opleve nogle ting, hvor man siger, de har gjort det i den bedste mening. Ja. Lige nu, der må jeg sige sådan, jeg gør det i den bedste mening at prøve på at få alle ting til at fungere. Fordi for først skulle jeg have et amerikansk kørekort, så skulle jeg have et social security nummer. Lige nu slås jeg med at blive godkendt til sales tax og alle mulige ting. Altså hold kæft, var der mange i et nyt land. Det er meget, også meget analogt samfund. Ikke? Altså, ja. Der er ikke meget, der far går automatisk over nettet. Eller sådan. Det er checks, og det er papirer, og det er kontorer, ja, og det er ventetid, og det er alt muligt andet. Ja. Altså. Og så sidder du nede på social security til hvad hedder det, kontoret dernede og venter i 3 timer på at komme til og sådan noget. Ikke? Ja, ja. Eller kørekortskontoret, ikke? Ja, men det man sidder i køb konstant. Altså, det er helt vildt, at vi får wifi mange steder, så det med at skrive sin ansatte, der tager iPad med ned, og så sidder og arbejder eller andet. Altså, jeg begyndte simpelthen bare at slappe af over for det. Hver gang jeg er noget offentligt at gøre, så det kommer til at tage 5-6 timer, og så giver jeg op med kaffe og bærbar, jeg ved ikke hvad. Og hvis det sidder kun 2-3 timer, så bliver du så glad. Jeg tror set, jeg er ved at være ved vejs ende, ikke? Altså, jeg mangler lige at blive, det der svarer til BB's, altså, det jeg mangler nu, ikke? Altså, få nogle systemer der, altså, jeg har fået kontakt med det der betalingssystem, jeg skal bruge, men de skal have en hel masse fra det offentlige, og det er jeg ved at få på plads lige nu. Men jeg har flyttet ind herind i et tomt hus, jeg flyttede ind til et tomt hus i en ny kultur, og det hele, altså, startet fuldstændig forfra, og jeg nu på 4 måneder, jeg sagde faktisk til Anne her til morgen, så siger hvor er det dog imponerende, at lige nu der er det bare blevet hverdag, ganske almindelig, hyggelig, rar, god hverdag. Men faktisk startede vi med, at der var én seng her, da vi flyttede ind, og det var, hvad der var. Der var ingenting i køkkenet, der var ingenting, noget som helst andet. Vi kom fra Danmark, vi havde ikke taget noget med. Vi kom bare her og sagde, okay, nu starter vi forfra, værsgo. Det er også en dejlig måde at gøre det på, ikke? Og det har været enormt sjovt, altså, men der kokker mig mange barriere på vejen. Ikke? Så siger man, nu går jeg ned og køber nogle møbler, så leverer de dem i morgen. Nej, for de kommer fra Østkysten. Så de kommer om 4 dage. Nå, okay, så har vi noget pudselig madras, vi sover på de første 4 dage.
Men for at vende tilbage til firmaet, altså nu, jeg kan forstå, det er fysiske CD'er, og så er det en hjemmeside, og... Og det er mest en MP3-filer. Nå, det er en MP3-filer også? Okay. Ja. Okay. Det er der stadig problemer med Norge, MP3-filerne? Jeg har problemer med alt i Norge. Der er ikke noget, jeg ikke har problemer med i Norge. Men hvad er din strategi for at markedsføre dig selv at gøre opmærksom? Er det PR, eller...? Nej, der er kun én ting her, det er AdWords. Okay. AdWords er mit eneste satsning. Det har lykkes mig i Tyskland, det har lykkes mig i Sverige at komme igennem via AdWords. Laver du det selv? Altså... Jeg laver det helt selv. Okay. Altså, jeg elsker at have fingeren på pulsen i det hele, altså. Så jo, jeg laver det selv. Jeg er også ret god til søgemaskineoptimering efterhånden. Så det sørger selvfølgelig også for, men jeg har ingen idé om, at jeg skal slå igennem med søgemaskineoptimering i USA. Altså, der er nok nogen, der ved lidt mere om det end mig. Ja, det er gang lidt længere tid, ja. Ja, så jeg forestiller mig ikke, at den har noget at sige her. Men jeg ved, hvad der skal til at få AdWords til at køre billigt. Mm. Altså, du køber ikke bare AdWords-reklamer. Hvis ikke din hjemmeside er indrettet efter de søgeord, du køber på AdWords og sådan noget lignende, så kommer du til at betale en formue for det. Ja, du skal optimere det, så det er helt klart. Det er også en udfordring. Hvis du skal se tilbage, altså hvilke fejl har du begået? Altså, altså der må være noget, der er gået galt inden for det sidste år, hvor du har flyttet over og så videre. Er der noget, du på en eller anden måde siger, det ville jeg gjort anderledes? Altså, jeg har kun begået 12 vis erfaring i mit liv, altså, ikke? Mm. Men om jeg lige har gjort, jeg synes ikke, jeg har ikke opdaget det store fejl her endnu. Men jeg har lavet masser af fejl i livet, altså 12 vis, det er jeg rigtig god til. Altså, jeg kan huske, jeg var engang i Børsens Nyhedsmagasin, ikke? Fik 4 sider i Børsen, det var før det hed Berlings Nyhedsmagasin, ja. Der hed det Børsen. Og jeg fik 4 sider i den, og jeg tænkte, fint, og jeg fik indkøbt en hævnløs masse af de her Børsens Nyhedsmagasin, puttet en brochure i, et brev i, alle, hvad hedder det, firmaer, som havde en eller anden HR-chef, som havde mere end 200 medarbejdere, tror jeg det var, de fik lige sådan et Børsens Nyhedsmagasin og en brochure og et brev ind ad døren. Og der skete ingen skidt, indtil jeg bagefter tænkte mig om og sagde, hvad sker der med sådan en eller anden HR-chef? Han får aldrig det brev, du har set. Det har en sekretær, der får. Hun siger, det er en reklame, og så møder vi papir på. Så der brugte jeg en 70-80.000 kroner på fuldstændig spildt markedsføring. Det var jeg meget af. Men jeg kan ikke lige se, hvad jeg gjorde her. Altså, jeg kunne sige noget helt generelt. Hvis man skal starte business i udlandet, helt generelt, så er der så meget, man skal undersøge først, og folk må hellere end gerne skrive en mail til mig, hvis det skal være. Fordi jeg synes, at jeg støder ind i ting, som jeg slet ikke har spekuleret på. Altså, eksempelvis har jeg opdaget, og jeg ved ikke, om det er sandt, det er i hvert fald det, der er brændsomt indtil videre, at i Italien, der kan du ikke stole på postvæsenet. Hvis du så sender små breve ud af døren, så har du et problem, når det er på CD'er, du sender afsted, fordi de kommer aldrig frem. Så den duer ikke. Franskmændene slår deres børn som en almindelig del af opdragelsen, og synes, det er helt i orden. Og det var det gør jeg også i USA. Nå, også som en helt almindelig del. Det er fuldstændig almindelig del af børneopdragelsen i USA. Det er en tv-sæt børn. De får med bæltet eller et eller andet. Og det kan du opleve. Det finder du ud af. Det er helt normalt at tv-sæt børn. Det har i hvert fald forhindret mig i at tage Frankrig som et mål overhovedet. Spanien ligger så underdrejet økonomisk, så den har jeg heller ikke satset på. Og så har der været masser af ting, hvor jeg så har fået undersøgt noget, så tænker jeg, Irland ligger sgu temmelig tæt for, når man har nogle ting på engelsk indtil, at jeg snakker med en flyver, der siger, at vi er faktisk kun 4 millioner indbyggere i Irland, så tænker jeg, okay, det er sgu for småt. Så der er en masse ting, som man ikke drømmer om. Jeg havde ikke drømt om alle de problemer, der var i Norge. Altså, simpelthen ikke drømt om det. Så jeg vil sige det sådan, lav en lille undersøgelse, inden du kaster dig ud i det. Hvis jeg skulle have startet forfra, så ville jeg ikke være gået i gang med Norge. Men det er ikke en fejl, jeg lavede her. Det var faktisk en, jeg lavede før til fra Danmark. Altså. Men jeg vil slet ikke have kastet mig i gang med Norge. Der er meget nemmere og bedre lande, end at gå i gang med Norge. Det er ikke nødvendigvis det der med at kunne sproget, der tæller mest. Nej, kulturmæssigt er det også vigtigt. Ikke? Det er også vigtigt i forhold til det produkt, du har med opdragelse. Ikke? Altså, der er forskellige måder. Altså, det er jo ikke sikkert, at de børn sidder der vil fungere i Saudi-Arabien, for eksempel. Nej, eller er det ikke fordi, jeg ved, hvordan det er bare for at finde en kultur, der er meget anderledes. Sådan ja. Så, ikke? At der må altså, har du tænkt dig kulturtilpasse noget af det, eller siger du, at det er my way eller highway, så må jeg bruge de kulturer? Nej, altså til at begynde med går jeg efter de kulturer, som jeg tror ligner almindelig vesteuropæisk kultur, ikke? Men altså mit næste mål, som det næste større mål, det skulle meget, meget gerne komme til sommer, så kan vi jo gange med pi der, så det bliver måske næste jul, ikke? Det hedder Japan. Og der må jeg sige, der må jeg kulturtilpasse på en eller anden måde. Altså, der må jeg ansætte en japaner herovre, som kan hjælpe mig. Fordi det kan jeg slet ikke gøre selv.
bare at lave websites er meget anderledes. Du går ind på en japansk website, selv seriøse virksomhed, og så hopper der op og ned små piger, der er animeret og alt muligt andet, men selv på dig og tænker, hvad helvede foregår der? Nå, det er Sonys hjemmeside. Altså, det er en meget, meget anden kultur og en meget, meget anden måde at tænke på. Så. Jamen, det tror jeg også. Altså, vi har et okay salg faktisk i Spanien fra Japan. Det har taget sådan noget tid at kringle tingene på en måde, så det kommer til at fungere. Altså. Ja. Men du har snakket om, hvad der driver dig med, hvad altså, er det simpelthen at glæde ved altså, det at glæde andre mennesker? Ja, det har det været i al den tid, jeg overhovedet. Altså, jeg startede som sygeplejerske med at blive plejehjemssygeplejerske, fordi jeg synes, gamle mennesker på plejehjem blev for dårligt behandlet. Og så tænkte jeg, så må jeg sgu gøre noget ved det, ikke altså. Og der glædede det mig at gøre noget godt for gamle mennesker på et plejehjem de sidste dage, den sidste tid, de havde levet i. Så tog jeg plusvalg på et tidspunkt, hvor jeg var blevet, der var jeg efterhånden som sygeplejerske blevet psykologisk kræftbehandler ved siden af. Og så tog jeg plusvalg og sagde, okay, jeg er glad for at være sygeplejelærer, jeg er glad for, fordi jeg gik over til at undervise folk, der skulle i plejehjemsverden. Så jeg synes, nu havde jeg indflydelse på nogle flere end bare den smule, jeg kunne have, at vi selv at være afdelingssygeplejerske på et plejehjem. Så gik jeg over til at undervise alle dem, der skulle på plejehjem, de hed plejehjemsassistenter dengang. Og hvad sygeplejen lærer. Derfra tog jeg så et plusvalg til at sige, okay, nu skal jeg gøre noget godt for kræftpatienter, fordi det var sådan en biting, jeg havde opdaget på vejen, og de ting, jeg gik og puslede med i min fritid, det var sådan noget, der gjorde godt for kræftpatienter. Jeg havde haft en kæreste, der havde kræft på det tidspunkt. Da det så var det, så opdagede jeg, jamen det her kunne bruges af almindelige mennesker, ikke bare folk, der havde kræft, men alle mulige mennesker. Så begyndte jeg at undervise i firmaer, brændte simpelthen for at få folk til at blive glade og få en god arbejdsdag, og juhu, og livet går herligt, og det er sgu alligevel ikke så surt, og det kan da godt være, der er nedskæring, men vi kan godt klare det lidt alligevel, eller hvad det nu var. Ja. Og derfra, så gik jeg videre til at sige, okay, børnene, det er sgu nummer et, ikke? Så jo, jeg tror, det eneste, du kan gøre som iværksætter, det er at sige, du skal sgu brænde for det, du laver, altså, ellers så skal du lade være. Altså. Jeg synes, det er blevet enormt spændende at lave svømmeskineoptimering. Det er kun kommet, fordi jeg brænder for det, det gør i den anden ende, nemlig at få nogle børn til at blive glade. Ja, det er meget sjovt, fordi lige pludselig, altså, jeg oplevede det selv, da jeg havde butik, lige pludselig synes jeg, det var sjovt at være skuld. Ja. Altså, fordi jeg tænkte, det her det er fremmer sagen. Altså, det er mit formål med det her, er jo, at jeg vil sælge nogle flere spil på det tidspunkt. Ja. Og rent guld så godt ud, og altså, på en eller anden måde, så gav det hele mening. Ja. Du spørger mig, jeg synes, det er sjovt at være skåret mig, jeg synes, det er forfærdeligt kedeligt, men fordi det lige pludselig havde en større mening, end at det skal se lidt pænere ud derhjemme, altså, så bliver det faktisk meget sjovt. Hvor går du hen for at blive klogere? Jamen altså, jeg har gået på masser af kurser i tidens løb omkring psykologisk udvikling af alle mulige arter. Den sidste, det er længe siden, det er Anthony Robbins, hvis det siger noget. Ja, ja, ja. Men lige nu, der bliver jeg jo klogere på søgemaskineoptimering og sådan noget. Altså, men mediterer du for eksempel, eller sådan? Nej, jeg løber jo. Altså, lige nu løber jeg typisk en time de fleste dage. Og det betyder så, at jeg tænker, mens jeg løber. Så jeg mediterer ikke på den måde, men det er alligevel en slags meditation, når man løber. Når man løber langt op, så begynder tankerne at køre rundt på en helt anden måde. For masser af gode idéer på den måde. Jeg er ikke særlig god til at følge med. Jeg aner aldrig, hvad der sker. Jeg kan huske, jeg underviste en gang for Dansk Folkepartis, ikke deres folketingsgruppe, deres administration. Og så vidste jeg, at Christian Thulesen Dahl var til stede i lokalet, men jeg tror, jeg var den eneste en af de få mennesker, der ikke anede, hvordan manden så ud, fordi jeg aldrig ser fjernsyn. Så jeg havde hørt om ham i radioen, og altså noget, fordi jeg hørte radioavisen, når jeg kørte bil så meget. Altså, jeg har kørt 12 vis af bil i Danmark, altså, fordi jeg har kørt fra undervisning til undervisning. Men jeg er ikke særlig god til at følge med, altså, så jeg ved sgu egentlig ikke rigtig lige, hvad der sker i verden, altså. Hvis du siger til mig, at der har været i måske, nå, har der været det? Det var da interessant. Du søger det sted, hvor du selv måske vil opdage det. Og ja, jeg har fået oplevet min første i måske her, altså. Det værste var, at dagen efter eller to dage efter, så kom der sådan en skæld, det var ikke ret svårt, 3,9 eller sådan et eller andet i måske der. Og jeg lagde ikke mærke til det, jeg sov, men næste dag, så siger Anne, så, gud, der har været jordskæld, jeg troede bare, det var dig, der venter i sengen. Så tænkte jeg, nu skal jeg til at tage. Hvad er dine ambitioner for fremtiden? Altså, hvor ser du det bevæge sig hen? Altså, jeg kan ikke lade være med at have kæmpe ambitioner, altså. Og det skulle godt være, at de andre nås, det gør ikke klart, altså sådan har det. Jeg har sagt sådan her, og det har jeg sagt til sidst, altså nu skal jeg dem, der ser det her, virkelig holde sig fast, ikke? Og det jeg har sagt, okay, jeg har én eneste ting, jeg går efter, det er på lydsiden, fordi mit er jo lydsiden, der er jo ikke billeder på, mit er på lydsiden, ikke? På lydsiden vil jeg være lige så stor, som Disney er på billedsiden. Okay, så er overlæggeren også smidt i vejret. Den er smidt ret godt op, altså, og jeg synes, det er sjovt. Og det er i virkeligheden ligegyldigt, om du når bare halvvejen, altså.
Men er det med samme, altså er det med samme fokus, altså at det er børnene, og det er at motivere dem til at få højere selvværd og så videre, eller skal det bredes ud til flere forskellige? Nej, altså jeg udvikler på det hele tiden. Altså jeg har nogle super sjove ideer til det næste. Altså det er noget med at udvikle nedad, fordi jeg har jo opdaget, at de små børn, de kan jo bruge iPads og sådan noget lignende, inden de overhovedet kan tale. Jeg har et barnbarn på 1,5 år. Han sad med fars iPad der, så kørte han rundt på den, så valgte han den app, han ville, så trykkede han på den, så var der en brandbil, så trykkede han på brandbilen, og brandbilen sagde babu, babu, og unge var lykkelige i ansigtet. Og så sagde jeg til hans far, altså det er min søn, ikke? Så sagde jeg til ham, hvor længe han kunne det der? Det havde han da kun i 3 måneder. Det vil sige, at han var 1 år og 3 måneder, før han kunne tale overhovedet, kan han bruge en iPad. Det er jo også, der er jo ingen brugsundvisning med sin iPad. Nej. Altså, det er så intuitivt. Altså, ja, men det samme. Du kunne bare bladre. Ja, altså. Min anden søn, han har fået skabt IT til jobbank, hvis du engang vil snakke med en, der har lavet noget af det der. Det er min ældste søn. Han solgte den så til Stepto for år tilbage. Ja, ja. Ja, men hvad hedder det? Altså, når du er iværksætter, så får du også iværksætterbørn. Helt logisk, ikke altså. Så Rasmus har skabt IT til jobbank i sin tid. Men hans datter, som så er 3 år gammel, hun havde stået ved sådan en eller anden stor billboard. Du ved godt, de der store, hvad hedder det, reklameskilte, der står på busstoppet og sådan noget lignende. Så hun stod og prøvede at få den til at bladre. Så har Apple altså gået det ret godt. Ja, det har jeg måske sige. Hvad bruger du din succes til? Altså, hvad er du... hvad bruger du den til? Altså, købe kæmpe biler, det, eller jeg rejser? Nej, eller... jeg bliver bare glad. Ja. Jeg lever luksuriøst, det gør jeg altså. Jeg spiser det lækreste mad, du kan få, og jeg kører en rigtig lækker bil eller sådan noget lignende. Altså biler siger mig ikke så meget, så det er godt transportmiddel, den ligger godt på vejen. Den er købt i USA, ikke? Så den koster jo ingenting. Altså, det er jo også en af de dejlige ting, vi har kommet med. Det er ting, det koster ikke noget. Jeg har købt en bil, der koster 1 million i Danmark. Den koster 250.000 kroner her, ikke altså? Det er det for mig. Det her, jeg har ikke rigtig tjek på biler, det her er en Chevrolet, og så hedder den Traverse eller sådan et eller andet, fordi jeg har god plads. Du skulle også have en amerikansk bil. Ja, selvfølgelig. Ja, altså, der var ingen tvivl, jeg skulle have. Det første jeg kiggede ind, jeg kiggede slet ikke på alle de andre. Det eneste, der var spørgsmålet, det var, om jeg ville købe en Cadillac, eller om jeg ville købe en Chevrolet. Altså, der var ikke andet end det. Altså, det skulle være en amerikansk mærke. Altså, så købte vi en med plads til 7 i bilen, så når vi kan transportere nogle mennesker, når vi får besøg og sådan noget. Ikke? Altså, Så vi købte en rigtig lækker bil med alt det der, der kan være i. En af de ting, som jo også er sjovt, det er, at der er så mange ting, du ikke kan få i Danmark. Jeg trykker på knappen op på spejlet, den hedder OnStar, ikke? Så kalder den op til en levende person og siger, ved du hvad, jeg skal til den nærmeste Best Buy, gider du lige downloade det til din GPS? Så svarer hun eller han en anden, er der andet, jeg kan hjælpe dig med? Så siger jeg, jeg vil gerne have 3 biografbilletter til den lokale biffe hernede, kan du ikke lige bestille det? Jo, det kan jeg godt, fint, tak skal du have, og så download bare det her og have en god dag. Jamen for fanden, det findes jo overhovedet ikke. Det er ret bladet. En af mine venner har jo også, og han snakker med 5-6 gange om dagen, bare for sjov. Hver gang han klæder sig, så trykker han på knappen. Og så sidder han og snakker sport og alt muligt med dem derinde, og de synes, det er så hyggeligt, fordi folk plejer bare at spørge om vej til eller andet. Ja, så det handler ikke hver dag, du ved. Og det er typisk i Canada, de sidder mange af dem. Ja, okay. Så han sidder og snakker ishockey med dem. Det er simpelthen. Ja. Men det er jo imponerende. Det koster $200 om året. Og så er der en ting, altså jeg håber dig, at du skal ryge ind i et trafikuheld. Skulle du ryge ind i et trafikuheld, airbanen udløses, kalder de dig op, har du ikke svaret inden for 30 sekunder, jamen så har de sendt en ambulance. De kan jo se, hvor du er på GPS'en. Ja. De spørger jo aldrig, når jeg siger, at jeg skal til Best Buy, så spørger de jo aldrig, hvor jeg er. Det kan de sige. Altså det er jo sådan nogle ting, altså det er jo så raffen af det her, ikke altså. Og så er der det her, at bo lige her, så tæt på Silicon Valley, verdens knudepunkt for intelligens. Det er jo altså helt fantastisk, altså det er så inspirerende. Så, men du spurgte, hvad jeg brugte min succes til. Jamen, typisk at blive glad. Altså, og så omgive mig selvfølgelig med de luksusting, der kan, et stort lækkert hus og sådan noget lignende. Men du kan jo ikke spise mere end de 3 måltider, du gør om dagen. Altså, da jeg prøvede at spise nogle andre ting herovre, så blev jeg for fed, ikke? Altså, så, ja. Men er der et eller andet tilbage igen i livet, siger, det er det mest ekstravagant, det jeg nogensinde har gjort? Et eller andet, som man står og siger, okay, det var sket, købt et eller andet kæmpe ur, eller gjort et eller andet fjolleri? Ej, det mest jeg har gjort, det er tilbage fra, ja, det er en del år siden, jeg tror det var 2003 eller sådan noget lignende, der lejede jeg cirkusbygningen, og der var ikke et øje, der kendte mig på det tidspunkt. Og så underviste jeg et firma, der hedder FAJC.dk, som har alle busbagsiderne og stoppestederne og sådan noget.
Og så byttede jeg med dem for reklame. Og så lavede jeg, så lejede jeg cirkusbygningen. Ja, der var stort set ingen, der anede, hvem Carsten Sommerskov var på det tidspunkt. Og så lavede jeg en kæmpe reklamekampagne og fyldte 1100 erhvervsfolk i cirkusbygningen for scratch. Og lavede en Danmarksturné samtidig ud af det. Det var simpelthen, det var noget af det mest vanvittige, jeg nogensinde har gjort, men det gik skide godt. Altså 1100 mennesker, de betalte en tusse hver for at komme ind i cirkusbygningen en aften på timer for at høre mig. Det var sjovt. Det var simpelthen sjovt. Sendte 75.000 brochurer samtidig ud over dansk erhvervsliv og sådan noget. Helt fuldstændig vildt bare. Sat den nu til at alt, hvad jeg ejer har, så puttede jeg det på e-markedsføring. Værsgo. Jeg skal også tage en chance engang. Hvis du skulle starte en virksomhed i dag, som ikke direkte må have noget at gøre med det, du laver i dag, hvad vil du så fælde til at starte? Jeg tror, der er mange virksomheder, jeg kunne finde på at starte. Jeg tror, det ved jeg ikke, kun af mig, men jeg får så mange idéer til alt muligt, man kunne gøre. Og jeg kan jo ikke udføre alle de idéer, for øvrigt så brænder jeg heller ikke for dem. Men jeg kan da få 10.000 forskellige gode idéer til alt muligt, man kan gøre mellem himmel og jord. Har du en af dem, hvor du siger, at det tror jeg sgu godt kunne bære med de rigtige mennesker bag et eller andet? Det tror jeg, der er masser, der kunne. Altså, men nu skal jeg give dig et eksempel, som er fuldstændig ude for mit område overhovedet. Ikke? Start en bagerforretning. Den her bagerforretning, der står du hen i det nærmeste fitnesscenter, og så finder du nogle af de lækreste dutter og flotteste fyre, og så stiller du dem om sommeren der i Danmark i sådan noget sådan t-shirt der, hvor man ikke viser noget, men hvor man alligevel godt kan se det der. Det, og så handler du kun med økologisk brød, ikke? Og det vil sige, at alle dem, der gerne vil se på de lækre dutter, de har mulighed for at komme hen og sige, jeg kunne handle kun der, fordi der er godt brød, ikke altså? Og kvinderne tilsvarer, der gerne vil se på de lækre fyre, så jeg hold da kæft, altså ham derhen, ham der, jeg skulle godt hen og se, så hun går derhen, ikke? Og så starter du simpelthen en kæde. Mm. Ikke? Du starter først med en butik, der åbner et rigtig godt sted, og så kører du simpelthen en kæde på, at folk får sundt brød, du giver dem det, de gerne vil have, de får noget godt til øjet, men jeg tror, der vil være et fagforeningsproblem i Danmark, der vil ikke være noget problem i år. Altså Kasper Basse, har jo startet, det hedder Joe and the Juice, og okay. det er lidt samme koncept, det er så bare med juice. Ja. Han har jo masser af problemer med fagforeningen, fordi de er one swing, definition, hvis du spørger mig. Men anyway, altså han har sådan en juiceforretning, jeg tror han har 15-16 stykker efterhånden, og det er typisk en pæne fyre, der står der, og meget friske, og der er det, ja. Det er ikke piger, det er fyre. Ja. Det gør, at der er ekstremt mange piger, der kommer og køber juice, og det er alle sammen sådan nogle friske fyre, altså det er ikke fordi, de er alle sammen blevet meget flotte, men der er bare den der stemning af, at altså, det er sådan et sted, hvor det svinger. Altså, der er god musik, ikke? Og der er god energi, og de står og kaster lidt med forfrene, og de laver en mulig sjov, der har klemt i øjet, og hey, hej, og du ved, der er en fed stemning. Serviceniveauet er i top, ikke? Ja, ja. Hvis du kommer til Københavns Lufthavn næste gang, så ligger der en Joe and the Juice. Så hvis du kan huske, der ligger sådan en juice-ting inde i lufthavnen, det er ret stor en, det er en af dem. Ellers ligger han i magasinforretningerne og forskellige andre steder, så det kunne helt sikkert godt overføres på andre brancher. Jamen, hvis du ser de der fiskehandler oppe i Seattle, til alle, der ikke har set dem, på YouTube, skrive, hvad er det, man skal skrive, fish philosophy, tror jeg, man skal skrive, eller sådan noget lignende, så kan man altså gå ind og se der nogle fantastiske mennesker, der i årvis har opført sig sådan i en fiskeforretning. De er verdensberømte for det. Altså, det er... Ja, altså man kan bare tage Slagterbro for eksempel i Gentofte. Altså, det er det samme, man står 6-7 slagter med mestre, ikke? Og har den der omgangstone med kunderne og hinanden, som bare er grov, men hjertelig og morsom. Og, altså, der er en energi og en stemning, så man får et show. Altså, hver gang man kommer ind, så har de en ny joke eller en eller anden nyt, de har gang i. Ikke? Og de står over, og man kan se, at de synes, det er skægt at være, og de laver sjov med hinanden og kunderne og alle. Ikke? Og det gør bare, at du gider betale 25% mere for din bøf, fordi det er cirkus, samtidig med, at du får noget at æde, og der er en god kombination. Men hvis du er til slut, nu har du øst en hel del, men altså, hvis du kunne sidde og sige et par gode råd til nogle iværksættere, der sidder i Danmark og gerne vil afsted, altså at lave en forretning i udlandet, altså for eksempel i USA, er der ikke andet, der, som du synes, at det har du allerede oplevet, nu har du været igennem en del. Jeg har en overordnet ting, der har haft i hele mit liv. Det er, at jeg siger til mig selv, det her, det tør jeg ikke. Det er det bedste, jeg overhovedet kan sige til mig selv, så jeg er nødt til at gøre det. Så sådan et rigtig godt et, jeg lærte det en gang af en gammel indiansk vismand, og han var indiansk, og han lavede mig sådan et godt slogan, sådan, eller hvad kan vi kalde det, sådan, hvad hedder det, en mantra, ikke? Det hed, oh, what the fuck, I do it anyway. Så det er just go to... Skidt med, jeg gør det alligevel.
Er der noget, det, jeg ikke har spurgt dig om? Ja, det aner jeg ikke. Nej, jeg er med eller andet, så må jeg sige, det vil jeg sgu gerne sige. Det har jeg ikke gjort med de store tanker. Nej, det kan jeg sgu godt forstå. Jeg synes, det har været skidigt på dig, når du serverer, og du er ved at få en god redde her, kan man sige, og det bliver sgu spændende at se, om du kan doble, tredoble, tidoble, hundreddoble omsætningen på det hele. Det bliver sjovt at gå efter Disney. Ja, det er da en opgave, jeg synes, det tager sig for dig. Fantastisk. Det var så Carsten Sommerskov. Carsten er en super motiverende og spændende person at være sammen med, og jeg har fed energi efter, at jeg har været i hans selskab. Man må sige, at hans humør og energi, det smitter. Jeg går lige hans fanden i voldskede med at bare gå i gang. Hele hans energi med at følge sin passion og lave noget, han er glad for, og skabe så flot en omsætning har. 10.000 kroner om dagen på salg af børne-CD'er, hvor den største del af det kommer fra Danmark. Det synes jeg faktisk er rigtig pænt for at sige det mildt. Og en af de ting, som jeg glæder mig til at se, at man gør noget ved, så man siger også, at jamen, det er uden egentlig at gøre noget særligt ved markedsføring, ingen Google AdWords og SEO. Og det er jo lige præcis en af de spændende ting, og mange af de produkter, altså lige præcis de, han sælger, er jo lige præcis nogen, der bliver købt af folk, der ikke ved, de har problemet. Altså folk, der er umulige børn, er jo ikke sikkert, at de går ind og søger efter umulige børn eller noget. Så bare det, at han kunne gøre noget mere for den del, det tror jeg faktisk kan gå ind og flerdoble hans omsætning. Men det må vi se, om han umiddelbart tager til sig. Noget af det, jeg virkelig imponeret af, det var det, at han tabte 5-6 millioner kroner, og uden at gå psykisk og alt muligt andet ned på det, at han bare springer op på hesten igen og siger, skide vær med det, jeg tjener bare nogle nye. Den fandelig voldsked, den optimisme, det med at sige, jeg gør noget ved det, jeg kan gøre noget ved, eller resten ligge, det er der rigtig mange, der kunne lære en hel masse af. Så jeg synes, vi har mødt en meget spændende person. Jeg har i hvert fald, og jeg håber også, at du synes, det var interessant, og at du er blevet en smule klogere. Indtil næste gang, ha' det rigtig godt.